哎。Queen 的 Queen Albany 这样，哎，是吧？Yes. Primo. Yes. Hey, that's him. Pick up it. Well, the BME, the feet turn. The Weile, the feet Weile with him.Udskift næste gang. Ah, smoke green.Udskiftning. 2 point til 15. Ja, ja, ja. Men alligevel, det er ikke helt det samme, som man sidder ved uret. Ja. Så skifter den automatisk til 2. Nej, det kører. Skal jeg lige filme over på udskiftningsbænken? Kom. 9-3. Ja. Lad os gå ud, Mads. Men vi skal komme lidt højere op. Okay? Så det vil sige, at vi får via deres, hvad hedder det, deres... Nej, ja, eller... Vi havde det også skruet på. Så er der udskiftning, men kun hvis han scorer. Så vender du med at starte uret, og så udskiftning. Vi har jo også det... 3 point. 3 point til... 23. Starter. Ja, burde man jo lige have sådan... Ja, som man kan se det her, ja. På bagscenen der. Vi skal have opgraderet vores dommerbordsudstyr.
ikke en af dem, der har noget sløjt. Det er nummer 4, tror jeg. Var det 2 eller 3, vi har? BMI har. 2. Nej, men det var lidt tvivl. Der er tid. Det er vi enige. Kom, Mikkel. Kom, Thor. Kom, Thor. Kom, Thor. Kom, Thor. Kom, Thor. Kom, Thor. Hvad er forskellen? Hvad er forskellen? Hvad er forskellen? Er det tredje fejl? Hvad er tredje fejl, Henrik? Jo. Kom, det er ikke nogen forskel på det der. Et point. Lige før der er 3 sekunder. Og 26. Stillingen, to. Gange, jeg snakker med mig selv. Ja, det er styrt, hvor der er en sags til stillingen. Nej, det er udskiftet, udskiftet, udskiftet. Du fik fejlen, ikke? Så er det sandt, ikke svært. Den og hun skyder han nu. Et point til 26. Så er lige meget batteri. Man kan det. Så er Urs. Super. Jeg vil tjekke på. Ja. Super. Så er det bare en super hold. Og det er... Og det er... Mads. Det er sorte. Det... Kan I kende den der blind igen måske, så man kan nå op til... Nå, den kommer der. Nå, den var der. Nå, den halvdelen er henne. Den sidder fast. Det er en dyr. Godt halvdelen! Og vi snakker jo sammen. Ja. Hele tiden, hvad stillingen er og sådan noget. Og hjælper hinanden lige med 3 sekunder. Eller hvad er det? 3 point scoring, hvem der er. Hvem der scorer. Så går det bare. Ja. Det var 18. Og 15 og 2-15. Ja.
29. Det var Halvdan. Det var Halvdan. Han her. Det var ham, der scorede nu. Det går rigtig flot. Det var 4. Undskyld, det var mig, der ikke kunne lægge sammen. Nu skal du huske det F-stiv her i sidste 2 minutter. Eller hvad? Goal tip.
Sevilla. Okay, så 20 sekunder tilbage. Ja. Cirka.